Hej, jeg hedder Gustav. Ej, det kalder mig Gustav nede i byen. Altså, det er bare så dejligt at blive kaldt Gustav. Og så har jeg taget min gode ven, John. Han er bare så lidt. Så vi filmer lige John til vores firmafest. Okay, John, du går bare i gang. Jeg hjælper med! Det er røveri! Jeg skal nok græde gåse med mit drabelige sværd. Er det dig, Finn? Oh my god, han er lækker, mand. Det er kommet det helt rigtige sted. All I gotta say, I'm pretty fly for a white guy. Der er musik i huset! Jeg og ham gik tur i byen på fredag aften. På fredag aften? Men han er en bitch, og du er et svin. Jeg skulle vide, om der var ikke en par kondomer her omkring. Men det var, der skulle godt nok ikke. For du er lækker og smuk, ja, dine øjne.